Jeg hedder Didi Juel Jensen, og jeg virker måske en smule bekendt for dig. I dag der vil jeg vise dig, hvordan du nemt kan sprøjte en masse lune, varme cupcakes op med hjælp af sprøjteteknik. Det første, jeg vil vise, det er en helt klassisk tyl. Og det er en helt klassisk dut, jeg vil sætte på, men egentlig så er teknikken bag, at man har et let tryk, og man presser nedefra for at få den rigtig hernede. Og bliver ved med at trykke. Og bliver ved og ved og ved, sådan så det, og du langsomt arbejder op, ligesom når du laver flødeboller. Og har en lille smule sådan shaky i hånden, så vil du få de her bitte små hele vejen op, som giver en meget flottere effekt. Med den samme tyl vil jeg nu vise, hvordan man meget enkelt bare kan lave nogle små prikker. Og her er det også vigtigt, at du ikke trykker på sprøjteposen, før at din tyl er nede at ramme. Og sådan blev der en fin lille en ud af dem. Den, jeg vil vise jer nu, er også en meget, meget klassisk en. Og det, jeg vil vise med den, det er igen, hvis du holder et let tryk, og du så ligesom laver sådan nogle små cirkelbevægelser, så får den altså noget virkelig sjov effekt. Sådan at man ligesom arbejder sig opad med dem. Hvis man ikke er til, at de bare skal være oppe, så kan man altså også sagtens med denne her lave den helt, helt klassiske cupcakes dut, som vi alle sammen kender. Samme tyl M1, men det er simpelthen at lave en rose, hvor at jeg først lægger en meget, meget mørk smørcreme ind. Og når den er lagt ind, så trykker man det ligesom ud i posen, og så åbner man posen op igen. Og kommer en lyser ned i midten. Så det jeg gør, starter indenfra et let tryk og arbejder ud af. Sådan fik man en lidt anderledes rose. Det, jeg vil vise jer nu, er en bunderose eller en almindelig rose, og jeg bruger en Wilson 121 til det. Jeg starter med at lave en midte for at have et udgangspunkt, og drejer hele vejen rundt om, så jeg har midten af min blomst. Så arbejder jeg i 3, 5 og 7 hele ulige tal, hver gang du går ind over. Og siderne kan man lige tage ind. Og sådan fik man en fin, fin lille bunderose. Det, jeg vil vise jer nu, det er en meget klassisk rose, og jeg hertil bruger jeg Wilton 125. Og ligesom før laver jeg igen min midte og kører lige hele vejen rundt om. Og her er det igen vigtigt, at den tykke del af tyllen er nederst. Her, hvor før der kørte jeg ind over, når jeg laver almindelige roser, så kører jeg modsat om. Men jeg arbejder stadig med 3, 5 og 7. Og sådan fik man lavet en lidt anderledes rose. Til de her små cupcake, jeg nu lavede, hvor at det var med roser, der har jeg fundet en 352 fra Wilton frem, som ligesom er et V. Så nu vil jeg prøve at dekorere mine kager. Jeg håber, at jeg kunne inspirere dig en lille bitte smule til, hvordan du derhjemme kan dekorere nogle cupcakes via en sprøjteteknik, og hvor meget de her tyller egentlig kan. Så kast dig ud i det og prøv det. Det er altså virkelig, virkelig sjovt, men god fornøjelse.